lige over 1.000 mennesker havde fundet vej til Bitcoin Arena i Rungsted. Så opgøret mellem Rungsted og Esbjerg. Esbjerg kommer bedst ud. Grayson Downing fortsætter sin fine form her i første periode. Sætter altså klubben ind bag David Grubach. Og det var altså stilling efter 20 minutter. Esbjerg fordobler føringen her i anden periode. Philip Schulz samler en løs puk op. 2-0 til Esbjerg, og stor glæde selvfølgelig i det vestjyske. Rungsted svarer igen. Lukas Andersen bringer lidt spænding tilbage i opgøret i bunden af anden periode. Så stillingen 2-1 til Esbjerg inden tredje periode. Rungsted skulle altså bruge 3 point for at holde liv i Final Four-drømmen. Det kostede altså David Grubach en udskiftning. Her er det først Travis Brown, der kan score i tomt mål mod slutningen. 3-1 til Esbjerg. Og det blev altså en smule værre for hjemmeholdet. Yusuf Wally får altså også en mulighed i tom bur. Esbjerg vinder med 4-1 og altså kan rejse tilbage med god selvtillid efter en flot sejr. Mathias Seldrup plukker 32 afslutninger. Tommelfingeren op til Esbjerg. Rungsted har en lille smule arbejde på frem mod de kommende opgør i Metallica.